Ah, okay. Så ikke at gå og tørre i den samme klud. God kamp. Jeg tror sgu, du har muskelsvind, siger du. Ja, det tror jeg også. Det så sådan ud i hvert fald. Du kan lov at starte. Ja, det er godt. Kan du lov at starte? Seks. Otte. Seks. Thank you.
4. Ham det lige før. Var det anden gang godt? Ja. Streg til grunden.
Nej. Det kommer aldrig ud af vores hoved, så det er du lige nok. Der var ikke plads til mere. Streg tilbage. 4. 4. 6. 12. 10. 20. 14. 24. 18. Inde 24. Hvad skal du flytte den? Inde 24. 18 til højre. Så får du en lykkefølge der, kunne lide dig igen. Den nu 4. 6. Det kom sgu lidt tæt på. Ja, inde streg. 10. Den nu 3. 14. Inde streg. 16. Nej, gør det igen, hvad det tredje der. 16 til højre. 6. Den nu 6. 4. 4 til højre. 4.
Roger. Yeah. Strike the corner. Number six. Cheat. Strike the pair. Turn the whole cheat. Vier. Dennis pipe. Ouais. Vier secondes. Vier. Turn the whole vier. Turn the whole vier. Tæt på rødt, men Dennis streg. Ja, men. Det er fedt. Kom igen. Uttersyn. Turn the whole streg. Nej, fire til pair. Strike the corner. Tolv. Tyve. Det er ikke så godt det der, for er du god det skal være. Ej. Strike the pair. 24. Binde 24. Binde 20. 2. 4. 2 kan den ikke tåle. Nej. Turn the whole streg. 10. 10.
Nej, det er løgn. Det var løgn. Tak skal du have. Hej, så Per. Seks. Hvad fanden? Det gik ind med. Otte til bord. Den var smart. Den var god. Den havde jeg ikke set. Skal vi lære den? Fire. Fire. Vinde fire. Vinde fire. Seks. Hello, seks. Ti. Gønne streg. Nej, ti sekunder. Jeg har ikke set den gik. Åh, det har vi da. Men jeg så godt, at lave. Seks. Hvad laver jeg så? Var det ikke rødt, der ved det? Ej, det var det. Det så jeg. Ja. Nej. Ja,
6. 2. 10. 10. 10. Renault 2. 2. Den går ikke den anden vej. Kan jeg blive ved? Ja. Nej, du kan. Ah, sådan noget plader. Endnu streg. Endnu streg. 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 Du var den der, okay. Der er streg. Nej, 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 nej. Du rørte den ved. Hvad skulle du lige til? Kom igen. Renault streg. Så skal du op ad. Ja. Nej, Per. Og en streg tilbage. Endnu streg. Endnu streg. Per. 8. 4.
Yeah. Yep. That's the first good play for me. Menu 4. Yep. 4. 6. Oh, back to that. Oh, yeah. Yeah. You go to your 5. 2. 6. 6. 1, 2. Top. 4. Top. 8. Turn over, it's Not for sure. Turn away. 5. Not over. Play about this. 2. Top. 5. What's this, eh? 2. Yep. 6. 2. Go back to 2. I told the lads to pay the executive. Oh, you did? You did again. On his side. 4. 1. Mm-hmm. 2. 6. That's a bit. Menu 6 or 2. 6 or 2. Oh, hey. You tell him here. I use top and hold. Top, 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 or 6. 2, I thought you was I got this. 7. 5. Coming in. Coming in. Can't do like this.
6. Det kom det sikkert. Ja. Det startede fandme skidt. Du startede skidt, og jeg startede ja, godt, og så gik ja, jeg i stå. Ja, det gjorde du. Så. Ja. Så kan det du finde op på det. Ja. Right, it's a pair.